Jeg er nu kommet til Grampians National Park og er kommet ned til et vandfald, som hed Silverbane. Det er faktisk ret flot. Det ligner lidt en kaskade. Nu er vi så kommet til Grampian. Det er virkelig, virkelig flot her. Jeg har ligget op på sådan en her klippe, for at kunne se ud over. Så er der en masse kineser. Her er så et fall. Altså vandfaldene i Australien er simpelthen fantastiske. Det fantastiske vandfald hedder Bridal Whale Falls, og kan helt klart anbefales. Gengældelser af klipperne og udsigten her virkelig, virkelig flot. Alle de her klippestykker, det hedder panicles, man kan se, det ligger ligesom i sådan nogle klumper eller oven på hinanden her. Det ser ret sjovt ud. Prøv at se den her passade. Den er bare virkelig smal, som vi skal gå igennem her. Jeg kan ikke komme igennem. Så kommer vi op og prøver at se, hvor flot det er her også. Wow. Dernede er vores autocamper. Den store hvide klat. Så er vi nået toppen. Og det er så flot. Er vi endelig tilbage ved parkeringspladsen. Men det har virkelig været en dejlig tur. Også lidt hård, men virkelig fedt at gå i sådan noget ujævnt terræn og oppe i bjergene. Jeg har simpelthen været helt heroppe på toppen. Helt deroppe har vi været. Nu er vi lige kommet hen til et lookout. Og det er virkelig flot. Virkelig, virkelig flot udsigt. Ned til det, der hedder Mackenzie Falls. Lige først kommer ned til det, der hedder Broken Falls, og det er simpelthen virkelig flot, synes jeg.
vi lige her ved Tom og Mackenzie Falls, og så skal vi hernede bagefter. Nej, vi har Mackenzie Falls, så det er godt nok også flot her. Det er det virkelig. Jeg sidder og fylder flasker her og sådan noget, fordi det her vand, det er så rent. De løber direkte ned, så fylder de lige vandflaskerne op. Nu sidder vi lige her og nyder det. Det er simpelthen så flot. Vi er lige gået lidt længere hen, end vandfaldet er, så der er ikke så mange mennesker her. Det er ret dejligt. Så er vi hernede lige før. Nu er vi lige gået op til den der lookout, men det er godt nok flot. Virkelig ført ud over dalen her. Det her, det er det, de hedder, de kalder kænguruhaler. Så sidder vi lige her og holder picnic og spiser nogle cookies og nogle mandariner og drikker lidt iskaffe og solvand. Mm. Og det er blevet rigtig dejligt vejr nu. Solen skinner. Ja.